Hey guys, og velkommen til den her video. I dag der er det tirsdag den 5. marts 2024, og i dag der har jeg fødselsdag. Jeg fylder simpelthen 22 år i dag. Hold da op. Jeg føler, jeg var 14 år i går. Altså, der er faktisk lidt blå himmel. Der har faktisk været solskin på alle mine andre fødselsdage, jeg sådan kan huske her de seneste par år. Så der er lidt blå himmel, men inde på vejrudsigten står der vil komme lidt skyer. Men det er jo altid godt, at det ikke regner, for eksempel. Så det er jeg bare mega glad for. Klokken er 8, og jeg vågnede her lidt i 8. Og jeg har faktisk allerede fået to gaver. Den første gave, det er fra min svigermor og Skjolds lillebror. Der fik jeg de her Lyngby-glas, som er nogle glas, jeg allerede har, men jeg havde virkelig ønsket mig nogle flere af dem. De er så flotte. Og jeg er så glad for dem. Tada! Og så fik jeg faktisk også min gave af Skjold, som var pakket ind rundt om den her banan. Men det er et gavekort til det der Copenhagen, fordi at jeg har aldrig stået på ski, og Skjold elsker at stå på ski, så det er 3 timer ski, alt inklusiv for 2 personer. Så det glæder mig til. Det tror jeg bliver lidt svært. Men den her vlog, den bliver simpelthen så god, fordi ikke engang med, at jeg filmer i dag på min rigtige fødselsdag, så filmer jeg nemlig også på fredag, hvor jeg holder kæmpe hafla. Ej, jeg filmer i hvert fald på fredag, hvor jeg holder lige fødselsdag, og det kommer til at gå ned. Så det skal I virkelig glæde jer til, at det kommer over her senere i vloggen. Men i dag er det altså bare tirsdag, så nu skal I se, hvad jeg laver på min rigtige fødselsdag. Jeg nåede lige at gå i køkkenet, og så spottede jeg lige et flag, så nu får jeg lige min reaktion. Ej, Skjolde. Jeg vidste ikke, at du vidste, hvor flaget var. Ej, tusind tak. Og jeg har bare lige taget hyggetøjet på. Det er de små ting, der tæller, ikke sandt? I går aftes, der lavede jeg bolledej. Den er godt nok hæve, men det skal den jo også. Så vi vil simpelthen have friskbagte boller. Okay. Så, et stykke bolledej, og den er godt nok sådan hop. Au. Åh, mit hoved. Den her sang, den er sindssyg. I skal høre den. Jeg har lige hørt den i poolbaren i Thailand. Birthday! De ser gode ud, Skjold. Så er klokken blevet 8:46, og nu er der boller! Lækre morgenboller. Og jeg er 22 år gammel, men jeg foretrækker alligevel smør og pålægschokolade på mine boller. And I'm proud of it. Klokken den er blevet 11, og jeg har lige været i bad. Det var super rart. Jeg fik det i munden. Min kæreste, han er også taget på arbejde. Det gjorde han lige efter morgenmaden. Og her om en halvanden time, der skal jeg faktisk ind og spise lidt frokost sammen med 2 af mine veninder, Sara og Aya. I kender dem nok. De havde nemlig fri her på min fødselsdag, så det var oplagt lige at mødes med dem, så jeg ikke bare går rundt her alene. Og her i går, der var jeg faktisk lige i Netto. Og så tænkte jeg, ved I hvad? Jeg må godt købe lige hvad jeg har lyst til, for jeg har fødselsdag i morgen. Der er vist allerede en 20. Nå, men jeg har købt Kinder Pingui. I love Kinder, og især dem her. De kan bare noget, de her. Jeg tænker lige, at jeg vil finde mit birthday outfit. Jeg har forleden, der købte jeg nemlig nogle nye bukser. Jeg købte de her leopardbukser. De er fra Coco Couture. Og jeg har dem i en størrelse medium. Jeg synes bare, de ser ret nice ud, så jeg tænker, at det er dem, jeg vil tage på i dag. Og så gad jeg godt have enten hvid eller sort top til. Her forleden, der holdt min familiefødselsdag, og der havde jeg den her top til. Jeg har også den her flotte t-shirt. Det kan måske faktisk godt noget. Ellers så har jeg den her top, og jeg har faktisk også den her sådan helt normale cardigan. Det bliver ikke cardigan. Man kunne jo også tage sådan en her hvid strik på, der ser sådan her ud. Det kan jo også noget. Okay, jeg prøver det lige på. Det her, det er den sorte top. Det er faktisk meget smart. Den er fra Guinness & Co, den her. Og det her, det er den hvide strik. Og den er jo faktisk også mega sej. Den er også fra Guinness & Co. Ej, jeg er ægte i dilemma. Jeg tror også, jeg tager den sorte på. Så bliver det altså det her. Jeg har også lige taget lidt smykker på. Jeg mangler bare lige min ringe. Men det er fordi, jeg lige skal lægge lidt makeup. Årets fødselsdags makeup. Det er faktisk dejligt, at man lige har været i Thailand, fordi jeg ser mig lidt brown på sin fødselsdag. Her sidste mandag, der kom min Thailand-vlog også op. Og det er jo tirsdag i dag, hvilket vil sige, at den kommer op i går for mig. Og den har fået sindssygt god sådan response. Der er rigtig mange af jer, der har skrevet til mig på Instagram og virkelig rost mit arbejde. Og ja, det vil jeg bare sige tak for. Jeg tror, jeg prøver den her. Jeg købte i USA. Den er fra It Cosmetics. CC Plus Nude Glow. Det er også lige min farve nu. Og jeg har den i farven medium. Ej, og I skal faktisk høre det sygeste. Fordi jeg er vitterligt blevet inviteret til sådan en Kylie Cosmetics tur til Paris. Det er sådan her lidt senere i marts, og jeg vil selvfølgelig gerne vlogge det til jer. Det er jo helt sindssygt. Jeg er jo så stor Kylie Jenner-fan. Jeg har altid
elskede hende og købte hendes ting og... I just love her. Og der er to personer, jeg seriøst ville dø over at møde. To personer, hvor jeg virkelig, virkelig ville være starstruck. Ah, måske tre. Men det er seriøst Justin Bieber og Kylie Jenner. Og den tredje skulle så være Kim Kardashian. Jeg ville blive så starstruck, fordi jeg elsker dem. Wow, den her foundation er flot. Eller det er jo faktisk en CC cream, but still. Kunne I forestille jer, at Kylie Jenner kom til det der PR-event i Paris? Man kunne jo have lov at håbe. Det kunne nok være noget af det sygeste, sygeste, der skete. Ej, jeg glæder mig røv meget. Også fordi de har fortalt, at der er en hemmelighed ud over gallemiddagen. Og i og med, at det er Paris, og det er sådan et worldwide event, så kunne det bare godt være. Ej, jeg skal heller ikke have mine forventninger op. Men det er bare en drøm. Man har lov til at manifeste det. Ja, fordi altså, jeg skal nok bare sige til mig selv, at hun ikke kommer. Altså, jeg tror ikke, hun... Okay. Jeg tror ikke, hun kommer. Men det kunne bare være fucking sygt, hvis hun gjorde. Det er sådan lidt mindfuck, at man har fødselsdag. Sådan, what, det er min fødselsdag lige nu. For 22 år siden blev jeg vitterligt født. Og jeg blev født sådan 12:15 om natten, så jeg er blevet 22 nu. Det sjove er, at min far har fødselsdag den 3. marts, min kusine har fødselsdag den 4. marts, og jeg har fødselsdag den 5. marts. Har jeg overhovedet sagt, hvor vi skal hen og spise? Nå, men hvis jeg ikke har sagt det, så skal vi på mehalle. Det er sådan med lidt mellemøstisk mad, det havde de virkelig meget lyst til, så tænkte jeg bare... Let's do it. Senere i aften, der skal jeg faktisk også hjem til min mor. Og jeg skal faktisk også spille håndboldkamp i aften, fordi der lå en kamp, og jeg gad godt spille den. Så det er sådan, bliver lidt en del af min fødselsdag, at hele min familie kommer med ud og ser det. Og hjemme hos min mor, der skal vi bare hygge og spise nogle lækre pizzaer. Så det bliver faktisk en meget chill fødselsdag her. Men senere i vloggen skal den nok gå ned, fordi der bliver det fredag. Og så bliver det sindssygt. Nå, så jeg vil lige lægge min makeup færdig, og så vender jeg tilbage. Så bliver jeg færdig, og jeg synes, at det er blevet så flot. Sådan lidt natural bronzy golden, ja. Yeah. Lidt setting spray. Men det er lige gået op for mig, at det jo faktisk er mega koldt, og jeg går lidt og fryser med de her bare skuldre. Så jeg tror faktisk, jeg tager den der hvide på, men kun fordi det er en strik. Jeg kunne selvfølgelig også bare tage den her på, så er min skuldre jo faktisk dækket. Så det her, det bliver outfittet. Du ser så godt ud, når du bor. Tak. Klokken den er blevet 12:38. Vi har sat os på mahalle. Prøv at se, da jeg kom ind. Så sad de her to stramme tøser klar med et flag og det hele. Er det mahalle, der har taget det her flag med? Nej, det er mig. Er det dig, der tog det her med? Nej, yeah. Det er ikke taget. Nej, det er deres, men det er mig, der har sat det her. Nå, det er ikke noget med hjemmefra. Så vi skal bare lige bestille noget lækkert mad og få en lækker frokost. Nu har vi fået lidt food. Det var lidt fucked up. Girls. Klokken er blevet 14:30, og vi er lige taget hjem til mig. Sara, eliminer lidt under. Vi skal bare hygge nu, og jeg har lige legnet lidt op på bordet. Yay! The Duke and the Duchess. Hvem er Duchess? Nej, det er mig, der er the Duchess. Jeg er the servant. Bortla. Nå, vi har lige legnet op med noget lækkert her. Lidt Maltesers, lidt gifler, lidt cookie. Så nu skal vi bare hygge. Klokken den er blevet 17:30, og vi er på vej hjem til mine forældre nu. Vi skal nemlig hjem og spise hos dem, og så skal vi bare hygge. Og jeg skal nok også åbne nogle gaver derhjemme. Min kæreste er her også, han er kommet hjem fra job. Saja og Ara. Ja, wow. Jeg hyggede mig mega meget med Sara og Aya. Det var virkelig sjovt at være sammen med dem. Det er det altid. Og jeg glæder mig bare sindssygt meget til fredag. Vi prøvede lidt forskellige outfits på og sådan noget der til fredag. Det bliver bare mega fedt. Jeg glæder mig så meget. Og det kommer også i den her vlog. Glæder jeg. Så ja, nu er vi egentlig bare på vej hjem til mine fem. Nu er vi kommet hjem til mine forældre, og det er jo lidt sjovt, fordi det er jo vitterligt her, jeg boede i sygt mange år. Min mor og hendes mand er faktisk lige kørt, fordi de er på vej hen for at hente nogle lækre pizzaer. Jeg har nemlig bestilt pizza til i aften. Det synes jeg bare var lidt hyggeligt, sådan stille og roligt. Så der er blevet dækket bord her, og så er der lidt gaver heromme. Shit, der er mange egentlig. Wow. Altså, jeg ved ikke, om I kan huske det her hjem. De OG's, jeg kan godt huske det her køkken. Og at jeg har værelse op af den her trappe. Jeg havde nemlig værelse lige der. Det her var mit værelse. Det ser selvfølgelig helt anderledes ud nu. Der er kommet nogle andre møbler og så videre. Nu er det sådan et gæsteværelse. Min gamle tøjskab. Nu har jeg bare tre kæmpe tøjskab og 150 kvadratmeter. Ej, det her er der stadig. Det er min tidslinje. Alle mine klasser. Ned til 2G, fordi vi fik faktisk aldrig taget et billede i 3G. Er det ikke for dumt? Det gjorde vi bare ikke. Det skulle da lidt nederen, for jeg manglede faktisk bare et for 3G. Så havde jeg alle klasser nogensinde. Det der var min 3-årige børnehave. Så hvor nuttede jeg faktisk var. 0. 1. 2. 3. 4. klasse. 5. klasse, der var jeg lige startet på YouTube. Overvej. 6. klasse, der var jeg begyndt at boome på YouTube. 7. klasse, her, der havde jeg lige vundet guldtuben. Altså første år. 8. 9. 1. G. 2. G.
Lukker du? Ja. Velkommen til. Hvordan har du det med, at du skal se mig spille håndbold i dag? Åh. Jeg glæder mig faktisk til. Ja. Du har hørt så meget. Ja. Godt. Så er der hentet pizzaer. Ej, det dufter. Det dufter. Det dufter. What? Snydt? Snydt igen? Okay. Snydt. Den koster 110. Nej, nej. Okay. Nej, nej, nej. Den er jo halv. Prøv lige at se. Det har de ikke gjort mod os. Det er sygt. Man har lyst til at gå tilbage og smide dem i hovedet på dem. Men de ser lækre ud. Det gør de. Og jeg skal jo spille håndboldkamp, så mine forældre har også siddet og købe flødeboller, så jeg kan dele ud, ligesom i skolen. Så jeg håber, at de vil have en flødebolle. Mine håndboldvenner. Klokken den er lidt i 8. Jeg ved i hvert fald, der er et på mit hold, der ved, at jeg har fødselsdag i dag. Jeg håber, jeg scorer. Nå, jeg er i hvert fald hoppet i kamptøjet, og vi er på vej mod Rødovre Stadionhal. Og mine forældre, de er jo også på vej. De er bare i en anden bil. Ej, og jeg fik også gaver, og jeg fik vildt gode gaver. Jeg har endelig fået Harry Potter 5. Hvis I så min Thailand-vlog sidste mandag, så ved I jo, at jeg lige har fået læst min Harry Potter 4-bog færdig. Hvad var det? Det er den lyd, du sagde. Ja, fordi jeg blev excited over, at jeg endelig kunne læse Harry Potter 5. Jeg er virkelig glad for mine gaver. Der kommer fødselsdagsgave haul på næste mandag i den vlog, jeg lægger op der. Så blev det endelig fredag den 8. marts 2024, og det er i dag, at jeg skal holde min 22 års fødselsdag. Jeg har glædet mig så meget, fordi at jeg har gjort så meget ud af den her fødselsdag, og I kommer selvfølgelig med på forberedelserne, og at jeg sådan gør klar til festen, men I kommer selvfølgelig også med til selve festen, som I kender mig. Klokken den er 13, og jeg har været ude og lave lidt forskellige ærner, både i går og i dag, og det er mega godt vejr i dag. Det er bare sådan, solen skinner, og det er så sådan forårsstemning. Prøv lige at se, hvordan sollyset bare kommer ind i min stue. Det er så pænt. Og mine flotte fødselsdagsbuketter her, oh my god. Den her har jeg fået AA Agency, og den her, den har jeg fået min svigerfamilie. Så flotte, virkelig. Min nye plante står også derhenne. Jeg elsker viben. Og jeg har været ude og købe og skaffe og låne så mange ting til den her fest. Jeg skal nemlig have langbordsmiddag for alle mine veninder. Og så får jeg simpelthen kok på, der skal lave et mega lækker træretters menu til os. Og så senere, så har jeg simpelthen købt bord på en natklub, så vi alle sammen også skal i byen. Det bliver mega hyggeligt og mega fedt, og jeg glæder mig så meget. Hele det her bord kommer jo også til at dække, og det kommer jeg også til at se. Jeg har i hvert fald købt en masse pynt og sådan noget, og jeg tror virkelig, at det bliver flot. Og så har jeg også lige været ude og hente noget, som jeg har bestilt. Det er nemlig de her. Det er sådan nogle menukort og bordkort. Så jeg har været hente på sådan et trykkeri, der har kunne få lavet det sådan lækkert i sådan noget karton. Min opvaskemaskine er lige i gang, fordi jeg har simpelthen også været ude og købe tallerkener. Jeg har jo allerede tallerkener. Jeg har de her mega fede nogen fra Royal Copenhagen. Men fordi vi skal have en lækker træretter, så følte jeg bare, at der skulle være en tallerken til hver med hver ret. Forstår I? Så I kan lige se, hvad vi skal have. Det er nemlig mine tre livretter, som jeg sådan har, ja, fået bikset sammen. Det første, vi skal have, det er tre slags blinis, fordi jeg elsker virkelig kaviar med, ja, blinis, creme fraiche og rødløg. Og så Rasmus, som er kok, han foreslår, at man også kunne lave to forskellige andre, så der kom lidt variation. Forret, der skal vi have tartar. Jeg elsker virkelig tartar, så det glæder mig virkelig meget til. Og hovedret, der skulle vi selvfølgelig have en eller anden form for pastaret, så jeg har valgt en cremet svampepasta. Det er sådan, at Rasmus er faktisk også min kærestes gode ven, så han skal ligesom også sådan være med til festen og sådan noget. Det bliver mega hyggeligt. De er også ude at handle ind lige nu. De har også haft en anden dag, hvor de bare har handlet alt muligt ind. Virkelig lækre ting, faktisk. Jeg har nogle af dem herhjemme. Nå, videre til mine tallerkener. Fordi til forret med blinis, der har jeg været ude og købe de her tallerkener. Jeg synes, de er så pæne. Kan I så lige forestille jer, at der er sådan tre flotte blinis her? Virkelig lækkert. Og dem her, dem fandt jeg bare i Imerco. De er fra noget, der hedder Round Studio. Og så til forretten, altså tartaren, der skal vi have den på de her hvide tallerkener, som jeg allerede har. Det er bare de her Royal Copenhagen hvide riflet tallerkener. Og så har jeg også købt mine drømmepasta tallerkener. Jeg fandt dem på Boost, og de er lige herinde at blive vasket. For jeg var nede og hente pakken med tallerkenerne her i dag. Så jeg ved godt, det er lidt vildt at gå ud og købe så mange tallerkener. Men så er sådan, så har man det. Og jeg kan godt lide at holde ting og vasker mad og sådan, ja. Så ved jeg i hvert fald, at jeg altid kan byde på træretters derhjemme. Jeg vil nok våge at påstå, at sådan alle mine fødselsdage har bare været virkelig fede. Ikke for noget. Jeg kan også få godt være veninder med mig, hvis det var.
Ej, det må man godt sige om sig selv. Men jeg kan bare virkelig godt lide at gøre noget ud af tingene, og jeg elsker virkelig sådan at bruge penge på sådan oplevelser også, og sådan god mad, og at man bare får en virkelig god aften, og ej, det er bare det bedste, jeg ved. Men i går, der var jeg simpelthen også inde i sådan en, hvad hedder sådan noget, kontorforretning, og der købte jeg noget karton, fordi at jeg skal lave en quiz om mig selv, hvor jeg deler mine veninder op i hold. Okay, det er meget sådan mig i aften, men det er min fødselsdag, så det er okay. Jeg deler mine veninder op i hold, og så er det lidt Jeopardy-vibe. Jeg har lavet lidt forskellige spørgsmål, som jeg så skal have lavet på det her. Så jeg laver sådan en form for tavle, og så har jeg valgt sådan en flot lysegul farve her. Så dem kommer jeg til at tape sammen. Og så har jeg købt sådan nogle her kort, som jeg så ligesom vil tape på, og så står der for eksempel 100 point her, og så under kortet, der gemmer sig spørgsmålet til 100 point. Så jeg har også lige købt en tus til at skrive, og så fandt jeg også dem her. Det er sådan nogle vildt cute stofflag, så dem tænker jeg kunne hænge sådan over bordet. Det er da lidt en vibe. Men nu skal jeg egentlig til at lave mit Jeopardy-quiz om mig-agtige. Så jeg skal lige sidde og være lidt kreativ her. Og så vender jeg tilbage, når jeg lige er lidt inde i processen. Nu har jeg klippet de der kort ud, og det her kommer så til at være alle quiz-spørgsmålene. Så nu skal jeg bare have skrevet pointene på hver kort, og så skal jeg have skrevet spørgsmålet sådan under kortet. Så er jeg done med min quiz, og under hver de her er der et spørgsmål. Og jeg tænker faktisk, at den skal op og hænge her. Sådan. Så hænger den. Perfekt. Klokken den er blevet 3:15, og jeg skal til at pynte mit bord nu. Det er det, jeg har glædet mig allermest til. Og Skjold og Rasmus er også kommet, og de har været ude at handle, så se, hvor meget der er. Yay! Nu skal vi forvandle den her spisestue. Jeg skal lige have en bordforlænger på. Så skal der du på. Menuerne. Så jeg har købt en masse lys, fordi jeg tænker, det ville være mega pænt med sådan levende lys på bordet. Og så har jeg også købt nogle flotte, høje, slanke lys, hvor jeg har købt nogle lysestager. Alt det her, det er faktisk bare fra IKEA. I går, der var jeg ude og købe blomster, så jeg har købt lidt forskellige buketter. Og det er fordi, jeg tænker, at jeg vil klippe nogle små stilke af og lægge i de her små vaser. Det er lidt cute. Er det ikke meget cute? Se, hvor flot det er. Prøv lige at overveje. Kaviar, sommertrøfler. Så er der flag. Jeg tænker, jeg skal sidde her ved bordenden, så det kan være der. Pænt. Jeg har også købt nogle her servietter i IKEA, og det var faktisk, fordi min mor havde gjort det her til min familiefødselsdag. Jeg elsker, at der kommer en IKEA der ved Vesterbro. Man kan købe alt sådan noget her. Men det er sådan nogle servietter, hvor der er sådan en lille lomme. Og der tænker jeg, altså, man kan selvfølgelig tage et bestik i, men man kan også tage en lille blomst i. Så kan jeg lige klippe en lille stilk. Sådan her. Og så putter jeg den ned i sådan her. Det er da meget pænt. Så har jeg fået dækket bordet, og jeg synes, det er blevet så pænt. Jeg fik også lige hang min flag op og fået lagt bordkort over alt. Altså, jeg synes virkelig, det er flot. Wow. Jeg har lige talt stearinlysene på mit bord, og I skal virkelig se, hvor flot det er. Jeg synes, det er så pænt. Men klokken er blevet 16, der er halvanden time til, mine gæster kommer, så jeg begynder at gøre mig klar nu. Og det første, jeg altså gør, det er at lave mit hår, for det skal ikke tænke på det. Og jeg tænker bare at krølle det med mit krøllejern. Jeg har sådan et fra GHD. Det hedder Wave Band. Klokken er blevet 17 nu, og jeg har lige fået lagt min makeup. Jeg mangler lige at få smykker på. Og Sille og Katrina er også kommet. Hallo. Ej, ser du godt ud? Tak. Også dig, Sille. Ah! Let's see, it's coming. Ja. Sille kom direkte fra vuggestue, så hun skulle lige do her thing. Og Katrina kom med en flot buket blomster. Prøv lige at se de her flotte pink blomster. Og en kæmpe gave. Skal vi lige ud i køkkenet og se, hvordan det går? Ej, skjole. Kokken. Jeg fryser grøntsager ned. Simpelthen. Hvad foregår der herovre? Jamen, der er lidt guanciale. Du har fået flotte inden for Italien, bare på grund af den her begivenhed her. Nej. Det er jo rigtigt. Det er jo godt lige, man kan hyre nogen til job. Hvad er det her? Vi taler bare om, at det lukker, når gør sig klar, hvis du har alt. Det er jeg da glad for. Altså, den her. Hvordan åbner man den her? Du skal bare gøre sådan her. Psst. Ej, det er ikke. Katrine. Louise. Please. Åh, oh, nej. Ikke knuder. Skal jeg i hvert fald lige have den her crush-ring på. Fordi crush. Jeg skal crushe Flore i dag. Ikke crushe. Ikke crushe på Flore. Det vil ikke vise så godt. Hvad var der til forrørsflaske? Var det blindes med kaviar? Ja. Yeah. Tak. You did it. Jeg købte en eyeliner i går for 9 kroner. Bro. I Matas. Sara, min solchen er kommet. Hey. Så er okay. Laura kommet. Jeg skal lige sætte min hår. Hvor er gaver til? Der er gaver på den. Hello. Jeg har lige bedt kokken om at komme ind med nogle flasker. Ej. Så
kommer kokken med lidt lækker møg. Gønt skjold. Så er der bomben. Han er god til det. Ja. Danke. Tak. Jeg ved godt, det her det ikke er champagneglas, men så mange glas har jeg heller ikke, så nu kan vi bare vin og panje i samme glas. Hvad status? Det var så flot. Ej, hva? Det har jeg glædet mig til. Virkelig meget. Jeg har vidt og lidt aldrig set, så stor en krydde før. Ej, det ser sindssygt ud. Hey guys! Er der 15? Jeg var sejt. Årh, lige nu så kommer tjenerne. Alle mænd er slaver. Ej, hvor det vildt. Hvad tvivl føler du om det? So good. Nå, de damer er klar. Til højre for den klassiske, det er pisco con fraiche og kaviar, gold kaviar, oppe fra Søllerød Kro. Og så til højre for igen, der har vi så med friske indikotrøfler. Ej, hvor lækkert. Ej, det er så lækkert. Så lækkert. Tak, Rasmus. Det her, det smager sindssygt. Rasmus Parly og køkkenholdet. Tak for det. Det smager sindssygt, Rasmus. Er det nu? Og billedet er kommet. Hej, smukke. Jeg kæmper ham til den. Hold da kæft, et gavebord. Jeg har skabt dig, jeg er så tjov. Ej, skat. My lord. Oh my. Jeg dør. Det er jo restaurant, du har. Ja, det er faktisk skønt. Så vi skulle nå til tarm, vores lille forret her. Så er Maja kommet. Hun er været på arbejde. Sagen er den, at vi skal til at lave den her quiz, som jeg har lavet, fordi at alt handler om mig i dag. Og jeg stiller jer i to hold. Det handler egentlig om, at I vælger en kategori, og så hvilke spørgsmål I vil. Og jo flere point er jo selvfølgelig svære spørgsmål. Jeg tænker bare at sætte jer i to hold. Og jeg ved ikke, om det bare er nemmest. Og så er fem på hver. Bare split den her. Jeg føler, det er sådan... Vi vælger. Yes, det er vi. Vi har fem kategorier. Og det er barndom. Det er karriere. Det er alt mellem himmel og jord. Det er nabostrid. Og det er rejser. Så let's begin. Så vi leger Jeopardy, som ikke er Jeopardy. Hun er meget seriøs. Og de andre piger har lige fået spørgsmålet, hvilke fem ting Louise har gået til gennem sit liv. Og de tænker... Det er ikke faktisk området. Meget seriøs. Ja, og jeg fik, vi har håndbold, springgymnastik, spider, atletik, dans. Korrekt. Wow. Det var faktisk godt, det her. Så er det også piger. Skal vi ikke sige karriere? Ikke det der. Ikke det der. Ej. Nævn mindst fem ting badeord. Fem! Brud i opgang efter fest. At hun gik rundt med hæle på. Men det var også larm. Er det ikke larm? Ja, det er larm. Nu har vi spillet quiz, og det var mega sjovt. Jeg har ikke announced, hvem der har vundet endnu, men det var virkelig grineren. Ja, det var nogle gode spørgsmål. Jeg troede faktisk, de var alt for nemme, men det var de slet ikke. Nej. Det var sådan, hvor I skulle sidde og tænke jer lidt om. Altså, nogle af dem, hvor jeg var sådan her, bum. Og så var der andre, hvor jeg sådan virkelig tænkte, jeg ved, vi har snakket om det, men fuck, jeg kan ikke huske det. Altså sådan ægte gode spørgsmål. Så er der gang inden herude. Hvad drikker du? Så min pasta-tallerken er lignet op. Ej, hvad sker der? Skitter, okay. Skitter. Jeg er min ankel, der er mega godt hovedet. Ja, nej, vi... Det er køkkenet. Hvor er hun danset igen over hjernen? Du har puttet i håret. Er puttet i håret? Lækker ved den her ved siden af cheferne. Tak. Er det godt, det vi gør? Let's see. Kære Louise, hvorfor er det så flot skrevet? Jeg har vel ikke hjulpet mig af. Stort tillykke med de 22 år. Faktisk selv, jeg ved, du har siddet her. Jeg glæder mig til mange flere minder med dig, og jeg er spændt på, hvad fremtiden bringer. Ej, jeg ved det virkelig ikke. Det er kæmpe, den her. Ej, what? Mønfar. Jeg ønsker mig den selv fucking meget. Så har du købt den til mig? Ja. Ej, what? Det er sådan en. It's a vest. Så kan du få blomsterne ned i. Det var jo det, jeg havde tænkt. Ej, det gør jeg, Mønner. Klokken er blevet over 9 nu, og jeg har tændt for det lilla i lys, og preen er startet. Min kæreste har sgu lavet den her til os. Skulle have lavet jer på club. Jeg har været så bekæftet.
vi er stadig hjemme og sluge, og det lille lys brager. Ej, jeg kan godt se, at vi lige er der nu. Ja, vitterligt. Lise kan åbne mit sådan der Face ID-telefon. Ja. Og Lise blomster. Prøv at se, hun er så glad lige nu. Hun er seriøst blommen i det. Lav penge, så forsvind. Slip plus Katrina takeover. Skjoldefars banat for evigt. Vi vil ikke vide, hvad der er på den anden side. Lad os gå en tur. Tour de chambre. Ej. Skal jeg Princess Treatment? Jeg håber, jeg skal ikke tage med i vloggen. Du skal bare tisse. After party blinis. I'm single. Jeg har den varmeste aftensmad. Tak for Rasmus. Let's talk, som er fra Sarah. Min nederdel er fra Shane. Min sko er fra Jaudis. Det er Louises. Sarah, hvad er det nået til lige? Okay, bukser. Asos. Top H&M. Blazer. Taske. Nicoline, er du klar? Sko fra? Jeg ved det faktisk ikke. Ansigt fra? Himlen. T-shirt fra? Fra Sarah. Det er Mathias' min kæreste. T-shirt fra Sarah. Den har jeg købt i Lufthavn i Tyrkiet. Lufthavn i Tyrkiet? Det er vist nok i OOTD. Hvad siger du? Din outfit. Jeg starter fra Brooklyn. Min sokker, de er fra Globe Studios. Okay, simpelthen. Bukser er fra et eller andet italiensk mærke, jeg ikke kan navne på. Og trøje. Hvad står der? King's Rose. Jeg ved ikke, hvad det er fra. Okay. Okay. Ej, meget bedre end mig. I'm boost, sorry. Støvler er fra Argus. Min nederdel er fra KK. Og min trøje er vintage Versace. Så min sko er fra Naked. Man går flot. Min nederdel er også fra Naked, men det er en gammel sag, så jeg ved ikke, om man kan få den længere. Og min top, den er fra Shein. Ja. Fuck, du var meget bedre til at lave det. Today's outfit. Min sko er fra Genbrug. Vokser fra Weekday. Og min top fra Sarah. Den her er lavet af min veninde Filippa. Gener min mor. Min make-up, min egen skønhed. Alt ægte. Lad noget intet. Saturday, Sunday.